Hej så. Den her video, der handler om at bevise fordoblingskonstanten, og her er den måde, jeg vil have, I skal arbejde på. Først så skal I prøve at se videoen her, og så forstå selve beviset der. Og hvis I har brug for at se noget igen, så kan I jo spole tilbage, og I kan flytte på videoen, I kan pause det, og I skal diskutere det, og sådan noget der. Godt. Bagefter, når I har set den, så skal I prøve selv, om I kan kigge på det her, og gå hver trin igennem, forklare hvad der sker. Og I må eventuelt tage noter undervejs, når jeg forklarer det her, så I har noter til det her, og så skal I så og I kan prøve at huske dem. De noter der og de trin. Og til sidst, når I har prøvet det et par gange, så skal I prøve at se, om I kan tegne og lave beviset på et blankt stykke papir, eller en blank OneNote side. Og det er det, der er planen for det her. Godt, lad os prøve at se på det. Og vi starter med at kigge på tegningen herovre. Og vi har jo en eksponentiel funktion her. Det kan vi også se her. Og der ved vi, der er den egenskab, at hvis vi har et eller andet sted, og det kalder vi x, så hvis vi flytter os en bestemt længde t2, som er fordoblingskonstanten, så vil den fordoble sig. Funktionsværdien. Det her er funktionsværdien ved x, altså den kalder vi bare fx. Nogle steder der sætter man en lille 0 på hernede, fordi det kan være lidt forvirrende, at x lige pludselig er en bestemt værdi. Og her har I så ikke valgt at gøre det, men vi ved bare, det er en bestemt x-værdi. Og det er så f af x, vi har her. Fordoblingskonstanten, den gør, at når vi smider den ind i funktionen, lægger den til x, går det stykke her. Det her stykke her, det hedder x plus t2, fordi det er de to størrelser her lagt sammen. Hvis vi tager og smider det ind i funktionen, så det er f af x plus t2, så er vi heroppe. Og det er så det samme som 2 gange f af x. Det er det, vi skal forstå på den tegning her. Prøv eventuelt at lave tegningen allerede nu, for at forstå det her. Godt, lad os prøve at køre videre herover. Nu vil vi se, at vi har argumenteret for, at 2 gange f af x, det er det samme som f af x plus t2, altså fordoblingskonstanten. X plus fordoblingskonstanten, det var den størrelse her. Og hvis vi smider den ind på x's plads, jamen, så kommer vi jo herop til. Og det bruger vi her i det første. Det er simpelthen sådan, at det her det opstår. Godt, lad os prøve at se. Nu ved vi, at det er en eksponentiel funktion. Og så ved vi, at den ser sådan der ud, eller sådan der ser den ud. Og når vi så sætter det her ind på x's plads, så kommer det til at stå det her. Og herover der er det bare 2 gange f af x, 2 gange det her. Fint. Vi går videre. Næste trin. Og her kan vi se, at der er brugt en potensregel. Den skriver jeg lige op hernede, så I kan se, hvad den står faktisk hernede. Der står regneregel 3 for log. Jeg skriver den lige her. Sådan der. Det er reglen. Altså 2 potenser med det samme grundtal med gange med hinanden. Der kan man bare nøjes med at lægge potenserne sammen. Nu går vi bare den anden vej. Vi har allerede en potens med 2 eksponenter lagt sammen. Og det kan vi dele op, sådan så det er a i x gange a i t 2'erne. Godt. Og nu har vi det her. Der kan vi se, på begge sider ligestegn ganger vi med b, og i gang også med a i x på begge sider. Hvis nu vi dividerer med b på begge sider, og dividerer med a i x på begge sider, så har vi jo fået det hele reduceret ned til bare det her. Nu skal vi prøve at få isoleret t2 der. Og det ved vi allerede, hvordan man gør. Man logger den ned. Vi tager først log på begge sider. Bruger vores logregel. Og så kan t2 rykkes udenfor der. Og så dividerer vi med log a på begge sider. Og ind ud med det her. Og her, det er jo formlen for fordoblingskonstanten, så den har vi hermed bevist. En lille fin ting der er med her undervejs, det er det der står hernede. Og det er heroppe, der står der, at der har vi den her, altså a opløftet i fordoblingskonstanten, det er 2. Hvis nu vi tager
roden. Nu prøver jeg lige at skrive det. Skal jeg blyant der? Nu er vi her. Når vi har det her, så hvis vi tager den T-tone rod på begge sider af, så får vi det her ord. Godt. Det er en fin lille pointe. Prøv lige først og fremmest, flytter lige mig selv på plads her, og se om I kan forstå alle trinene i beviset, og så prøve over 2 og 2, eller i gruppen, hvis vi har fået sådan så en samlet, og gøre de andre trin, som vi snakkede om her. God fornøjelse!